Mange voksne kender helt sikkert den der rare følelse i maven af at have hjulpet andre helt frivilligt. Det kan være at hjælpe en, der er faldet, eller et lift, når nu man alligevel kører den vej. Det hele starter med den her grundfølelse af, at man har noget at tilbyde andre. At man har værdi, og at ens lift eller omtanke eller omsorg vil være værdsat. Men den følelse af at være værdifuld, den fødes vi ikke med. Den skal trænes, og den skal erfares sammen med andre. Desværre er mange børn begyndt at trække sig væk fra andre mennesker. Corona og sociale medier har sat sit præg på dem. De rækker sjældent eller måske aldrig hånden ud for at hjælpe en anden. De forsvinder måske lidt bag skærmene. De tænker måske, at deres hjælp er ligegyldig, eller at de ikke er gode nok til at hjælpe. Den følelse skal vi bekæmpe med alle midler. For nylig besøgte jeg Frivillighedsalliancen. De giver elever i udskolingen mod på lige præcis at række hånden ud. Og tilbagemeldingerne er fantastiske. Som en elev siger, når jeg får et tak, så forstår jeg lidt bedre, hvem jeg er. Men Middelfartskolerne er ikke med. Hvis jeg bliver valgt til Middelfart Byråd, så vil jeg knokle for, at alle elever får mod på at række hånden ud. For erfaringer, der giver selvværd og livsmod, og ikke mindst et tak. Følg min side for flere videoer om, hvordan vi laver verdens bedste skole i hele kommunen. For skole, det er jo noget, vi laver sammen.